It's like a family tree. Part of you and part of me. And if we should separate, go your own way, I won't wait. Bring the funk back. We'll be right back.
We'll be right back.
hvad fanden han vil. Han skal have hængeren med rundt. Den får altså også noget gas. Det skal nok hjælpe. Det var rent det. Så fik han en kobling. Ja, hvordan skal jeg med færgen? Til at vise dig det her videoklip. Jeg står lige og optager nu. Du får chok. Jeg optager lige et videoklip. Det var tidligt. Og det er ikke bare at gå ind og banke i bordet. Men jeg har jo ikke andet. Ja. Nej.
formanden på klassen.
Ja, det er så lige en lille lokal regnby.
Thank you.